Halløj. Hej alle sammen, og det her er vores første Survival Games episode. Som I nok kan se, er vi inde på det samme sted, hvor vi lige optog vores infovideo. Jonas, hvor fanden er du? Det der! Nå, vores infovideo. Men ja, for det meste er vi er inde på serveren mccentral.net. I de første par sanger. Det Sanger med ja. Og men der kommer EP'en kommer ned i beskrivelsen så. Jeg skal også nok lave nogle videoer selv. Så. Ja, Malte laver også nogle Survival Games videoer. Jeg laver nok også nogle af dem. Altså, ja. Hvis jeg får taget mig sammen til at downloade OBS. Og ja, vi optager med OBS. Så hvis nogen der vil vide det. Men skal vi komme i gang, Malte? Hvor er du henne? Nå, der. Nej, der er du. Okay, vi tager... Hvor er du henne, Jonas? Jeg kan ikke se dig. Vi er usynlige herinde, Malte. Nå. Okay, helt ude i venstre. Helt ude i venstre, ja. Der hvor der er 1 ud af 24. Ja, der er 14. Der er 15 inden. Og det er zone 35. Nå ja, den. Jeg er inde. Yay, du nåede lige at komme ved siden af mig. Hello. Hvor heldig jeg sådan. Jeg er bare... Og jeg har selv designet mit skin ved sådan selv. Oh shit, det er i gang. Jeg er ikke hurtig. Gå bagud. Malte, pas på, du bliver dræbt. Nej. Du bliver dræbt, din tumpe. Malte, spectator du? I hvad? Spectator du? Altså, spectator hvad? Spectator mig. Ja. Højre klik på dit kompas, og så tror jeg, det er. Hvordan er nu dit hoved ser ud? Du kan bare... Det er sådan, jeg har briller på. Når du har briller. Briller? Se nu det her briller på. Der er du. Nej, det er ikke dig. Der er du. Så, nu. Au! Nu døde jeg. Okay, god start. Lad os back to hop, ikke? Ja, jeg tror vi tager en til. Lobby 1, er det ikke det? Nej, vi behøver ikke at vælge lobby, vi går bare derhen. Det er lobby 1. Så er jeg Det bare. behøver du ikke, Malte. Nu har jeg gjort det, nu er det for sent. Det er lige meget. Vi kan finde hinanden igen. Nej, vi skal bare ind og vælge en. Er der henne? Ja, jeg skal lige derind først, okay? Jeg spurgte om du var derhenne, så siger du ja, jeg skal lige derind først. Vi tager The Lost Stew, okay? Ja, klik! Jeg nåede lige at komme ind. Jonas! Skillerkongen! Kig herover. Ja, her. Ja, Malte, vi løber den der vej. Ja, vi løber... Vi går ikke ind i midten. Vi gik ikke ind i midten, når vi begynder... Nu! Den her vej. Malte, er du med mig? Ja, jeg er her. Økse, godt. Jeg har et par sko til dig, Malte. Sådan. Jenny. Au, jeg bliver nakket. Jeg bliver flækket. Malte! Jeg er dårlig til Hunger Games, så nu kommer jeg til at gå tilbage til hobbyen. Undskyld, det er længe siden. Malte, altså. Jeg skal nok lige øve mig et par gange offline. Ja, det vil nok være en god idé, Malte. Ja, jeg fik nogle bukser. Jeg tænkte på det år snart. Og Et halvt år siden jeg sidst spillede Hunger Games. Ja, det er det. Det er temmelig lang tid siden. Ja. Ja, der må en herinde. Nej! Døde du? Nej. Lol, den troller en. Der er sådan, man kommer sådan ind, og der er ikke nogen knap, fordi man trykker på en knap for at komme ind, men så er der sådan en hvid pressure plate, som man lige præcis, og man ved bare ikke, den er, og man er bare sådan, nej! Men er den død? Troller bare. Nej, den troller bare, Malte. Den troller bare. Det er farligt her, jeg hopper over lava. Sådan, Hvor tæt på. Ja. Hvordan kommer jeg op igen? Hvordan i alverden kommer jeg op igen? Er du død? Skal du nu sidde og skrive skråstreg kill? Det kan jeg ikke, Malte. Så du skal sidde og vinde for irriterende. Næh, der er lava hernede, Malte.
Nå, bare gå selv Tag mor. et boblebad! Det skal blive vores boblebad joke. Malte, må jeg godt få et boblebad? Nå, ja, du bestemmer sgu selv. Må jeg godt tage et boblebad? Ja, Okay, det så varmt? jeg har alligevel et boblebad! Det er dejligt varmt. Au, det går måske lidt for varmt. Au! Lol. Nå, jeg vælger en til, okay? Vent på mig, Malte. Hvad for en tager du? Wow. Jeg Hvad for en tager du? Jeg skal lige derhen først. Skal vi tage San Andreas? Hvad? Ja, tag den. Gå ind, Malte. Jeg er gået ind. Godt det også. Jonas, vi er ved siden af hinanden igen. Yay! Og den her gang løber vi. Jeg ved, hvor der er et OP diamondsværd. Okay, jeg følger bare efter dig, og vi løber. Follow me. Og vi begynder lige om lidt. Vi begynder. Og vi løber direkte derover. Løb! Jonas, vent, jeg kan ikke løbe i... Løb, jeg kan ikke løbe så stærkt. Follow me, brother. For den her gang lover jeg ikke, at dør, folkens. Nu må jeg gerne skrive helt ned i kommentarerne, hvis jeg dør igen. De skal ikke hate, Malte. De skal love. De skal ikke hate. De skal love. Love's in the air. Love's in the air. Nu går vi over en bro. Der. Jeg er ikke bare god til at synge. Smid et like, hvis I synes, jeg er god til at synge. Jeg kan også, jeg kan smide et dislike, hvis jeg synes, Jonas er dårlig til at synge. Nej, I skal ikke skrive dislike. Okay. Hvis I synes, jeg synger godt. Der er en person. Så skriv like i kommentaren. Og hvis I synes, jeg ikke synger godt, så skriv hate i kommentarerne. Nå, så får vi se, hvor Jeg er mange. sikker på, at folk de er med mig. Jeg er sikker på det. Jeg siger lige det modsatte. Lidt hjælp. Au! Det var mit Jonas, har du noget mad? Jeg mister mad. Løb for livet. Det er mit eget skelet, Malte. Jonas, har du noget mad? Har du noget mad? Jeg er sulten. Jeg har kun 3 mad bare tilbage. Kun. Få en kogt fisk. Så skal du godt nok ikke klage med, og jeg har bare en mega sej hat. Den er helt blå. Og så røde diamanter. Kan jeg vide, hvad det er? Kan vi, hvad det er? Ikke det? Kan vi. Jonas, vi skal snart finde mad, jo. Jeg dør af sult. Gå derind. In the darkest time. Jonas, gå herind. It's the darkness. We're gonna lose. Der er en kiste herinde, men den er mega svær at få fat i. Tror jeg. Tror det er den. Ved ikke. Jeg kender det her sted mega godt, men jeg kan ikke... Okay, nu er jeg for at vide. Man kan lige sige, at jeg kender det her sted mega godt, og så siger jeg sådan, men nu er jeg for at vide. Okay, jeg smutter, Malte. Hvad? Jeg er gået ud. Jeg er lige i røven på dig, Jonas. Nå ja, det her trick. Hvad er det? Lol. Hvor er du henne nu? Det er bag ved dig. Hvad er der ting? Malte, jeg kan ikke åbne den. Au, nu må I slå mig. Jeg er ikke så meget. Nu har jeg mistet 3 liv. Går jeg mit vej? Okay, det gør jeg ikke. Det er okay, jeg chiller det. Jeg har godt kunne. Jeg ved ikke det. Ja, Jonas, vi skal ikke stå her. Jeg dør af sult snart. Jonas, jeg er her. Kommer du herover? Jeg fik den! Hvad er der i? Der var noget tøj til mig. Må jeg ikke få noget? Okay, en lædertunika er lige så meget som en diamond hjelm, så du kan lige så godt bare få den. Så er det fair. Men jeg har en bue! Men ikke Skud en mig. bil. Men jeg har ikke en bil! Get rigt. Men jeg har bare alt med. Jeg ligner en tank. Jeg ligner en tank. Ligner en tank. Au! Du skal ikke stå og spise foran mig. Nej. Skal det her? Nej, jeg er ikke noget derinde, Malte. Det er bare et hus.
hvor der er Et brug for. hus, Malte. Et hus. Sidste gang døde vi i den forladte zoologisk have. Jeg ved det. Og jeg kom Der til var at ingen tage det op der var overhovedet ikke nogen elefant eller nogen dinosaurer som Jurassic World. Jamen, det er Jonas, jeg skal have mad, jeg kan ikke løbe. Tag en rå bøf. Og en rå kylling. Han er altså bare med spisen lige nu. Hvad? Nu skal vi finde et hus, komme ind i og kigge i. Det her. Det her, Malte. Det God her. idé. Jeg håber, der er mad i, for jeg vil dø af sult. Der er et køkken. Er nu i ovnen? Nej! Den var pink! Ah. Jonas! Jeg kan ikke komme ud på grund af dig. Siger du, jeg fylder? Nej, det er ikke derfor. Bare lidt i vejen. Men nej, den var pink lige før. Min t-shirt var pink. Malte, den var pink. Hvis du har noget til at spise Pink Lady, det er nok godt for dig. Ja, min t-shirt var pink. Kom med mig. Det er bare ikke. Vi går ud bagved. Ja, Der er altid noget godt. Men ikke i dag. kender hun bare den her map rigtig godt. Ja, det gør jeg. Jeg har spillet den rigtig mange gange. Det er Minecraft, men jeg har helt seriøst. Gardening tools. Er det i? Jeg ønsker, man kunne tage dem. Er der cola? Nej. Åh. Jeg er gået ind i biblioteket. Eller sådan. Tror Kom ud. jeg kan ikke. Malte, åben. Det er en trolde. Det er en trold. Nom. Du skal, Jonas, har du noget med mad? Jeg er ved at dø af sult igen. Der er mere kage her, Malte. Skal jeg kage? Jeg kan godt lide, jeg æder den bare. Jeg bare sådan, jeg tager slet ikke hensyn til dig. Jeg er bare sådan, kage. Det er fucking min kage, du rører den ikke. Prøv at se, Malte. Se. Er det Der er noget i ikke bare ovnen. smukt? Er det ikke bare smukt, Malte? Hvad er der? Hvad? Hvad var Ikke der? over. Noget. Eller ikke vel. Der var bare ild i dem. Har du kigget dem alle sammen? Tror jeg da. Der er noget her. Bor jeg op på taget? Er du en assassin, Jonas? Jeg laver parkour, Jonas. Jeg laver parkour. Og hvis de ikke vidste det, går der er en kiste deroppe. Au. Hvor? Der. Der var en kiste. Så den med mine egne øjne. Men den er tom. Der er flint i. Der var flint i den her hop, og jeg vidste, der var et eller andet her. Jeg sagde, jeg kunne lugte Derovre. det. Der er ikke en skid. Der er iron armor. Hvor? Prøv at se, hvad jeg fandt, Jonas. Og det er ikke iron, Malte. Det er det samme, jeg tager lex på. Og så bruger Okay, hvor meget i rustning har du? jeg har 3 og 4,5. Du må godt få chesten. Tak, Malte. Jeg deler med dig. Ej, men nu kan man jo kigge igennem. Men Det er så sejt. det er den fine brun pink t-shirt. Der er mere ammo her. Der er en båd. Malte. Her. Den er bedre end læder. Au. Not a deathmatch. Vi har jo ikke nogen spor på. Jonas vand på mig. Nå jo. Jeg synes ikke, der skal være deathmatch endnu. jeg synes... Ej, det der... Skal vi ikke herind? Vi kan gå ind og skal lidt. Vi er fordi, jeg lusker plejer at- rundt om aftenen, og nu stjæler jeg et maleri. Det gør jeg faktisk også. Det Nå, var her- du stjal mit maleri, mand. Kig. Der var noget Se. i. Nej, det var. Det var meget bedre. Der er kister med 4 i. Det er bare det bedste, der er kister med 4 i, Jonas. Kister. Eneste jeg har brug for er lige noget mad lige nu.
Jeg har våben til at slås. Jeg har 4. Jeg er nået op i 3 af. Nej, der er ikke noget op i 3. Hej Jonas. Jeg er Spider-Man. Der er noget herovre. Hvad er der? Vi skal have mad, Jonas. Det var en kiste, så der. Hvad? Hvad er der I i? found some food. Er der nogen mad? Ja, jeg har lige sagt, at jeg fandt noget, mand. Så sådan, Jeg skal bruge noget mad nu, Jonas. Jeg skal bruge noget mad. Jeg skal bruge noget mad. Giv mig noget mad. Okay. Snedig, hva'? Jeg har lige en hat til dig. Få en... Nej, vi går bare op til kagerne, Malte. Nå ja. Og jeg har snart kun 3 mad lige tilbage, så du nødt til at give mig en grå kylling. Jeg har lige smidt en. Hvad? Jeg har lige smidt en rå kylling. Ja. Så Malte. Det ender med at spise alt kagen for dig. Ja. Ja, kagehuset. Nam, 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 nam. Nam. Du skal skynde dig, Malte. Ja, 2 sekunder. Nam, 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 nam. Så er vi tilbage igen. Der var lige lidt problemer med Malte. Nu skal vi snart... Au. Hvis jeg ikke vidste, at min mor på det 10. Så hvis I laver nogle drengestreger, så kommer hun om natten og siger, Haks, du skal lige med i fængsel. Okay, vi skal til spawn, Malte. Hvorfor? Fordi så kommer der deathmatch. Hvor er du henne? Vi skal på spawn. Jeg kan ikke se dig, Jonas. Nu kan jeg ikke løbe. Ja, Dør jeg altså. ja, det gør du bare. Jonas. Jeg kan se dig. Jeg aner ikke, hvor jeg selv er. Dør sult, okay? Du har ikke givet kaninen mad. Beklager, jeg har kun en pumpkin pie tilbage. Det er min egen. Og så lige en masse fisk. Men ikke... har du masser af fisk i mig en, Jonas? Nemlig, okay, jeg Fisk. kan finde dig. Yes, jeg fik mad. Jamen, så og en bue. Men, Du har ingen pil. nej. Skønt. Ligesom mig. Jeg skulle lige til at skyde dem, så havde jeg ikke nogen pil. Jeg kan ikke finde dig, Malte. Jeg er inde i et hus. Hvad skete der? Hvad? Ups. Rest in peace, Jonas, virkelig. Rest in peace. Jeg tror faktisk, det var en rimelig hård landing. Ups. Jeg fik 4, jeg fik mere mad, jeg fik et nyt våben, det var en 4. Ups. Forkert knap. Det har jeg også gjort masser af gange, Jonas. Du skal ikke føle dig dårlig. Jeg er dårlig. Jeg har kun 4 hjerter tilbage. Prøv at tænke at have... Prøv at tænke... Jonas, prøv at tænke at have 4 hjerter tilbage. Og du første færd. Nå. Jeg fik en sapling, et nyt våben. Meget stærk våben. En sapling. En gang, en sapling er meget lille. Hvordan kan man så samle sådan en op i virkeligheden? Men jeg var bare træde på den. Der var Minecraft er faktisk ret urealistisk. Faktisk, ja. Det er den i død. Jeg tror, det ikke finde nogle kister. Nu ind på en fabrik eller sådan noget. Dræb, Malte, dræb, Malte. I'm so evil. I'm the evil master. Master of the evil. Kiste. Og der er ingen skid i. God dang it. Der er ingen skid i. Der er heller ingen skid i den kiste. Malte, det er jo fordi alle er taget. Yes, nu skal jeg kigge der alligevel i dem. Lag. Hvad er det? Det kan være, du lå der. Det kan være, du lå der dig. Big lag.
Jeg tror, Jonas er faldet i søvn. Godnat til Jonas. Jeg håber, han sover sødt. For der er ikke en skid i det her hus her. Hvad snakker du om? Der er ikke nogen kister i det her lortehuse her. Det er fordi, det er huse, Malte. Jeg gemmer mig. Alle har det kister i dem. I deres huse. Nej, Malte. Har du måske en kiste hjemme hos dig? Ja. Det har jeg faktisk. Men den er Hvem stor. ligger i den, Malte? Jeg ved ikke engang, hvad der ligger i. Der ligger selv gamle dokumenter fra min familie. Hvad? Faktisk gamle dokumenter. Hvem er det, Malte? Yes, jeg fik et våben. Jeg har aldrig hørt om en person, der hedder gamle dokumenter fra min familie. Det ligger der nogen i, sikkert. Ligger der flere mennesker end en? Nej, det gør jeg ikke sgu da. Det har jeg sgu da ikke sagt noget om. Jeg spurgte lige, hvem ligger i den, og så siger du gamle dokumenter fra min familie. Nå, jeg må have misforstået det. En svensk? Jeg har lige fået et stensværd, Jonas. Har. Altså. Malte. Er der ikke en kiste? Sådan vinder man ikke på. Jeg har bare et stensværd. Det er bare det bedste sværd i hele i the entire game. Nøj, det er ej. Joho! Diamond. Et stensværd. Det er Diamond level enchant 100.000. Selvom det højeste faktisk er 1000. Jeg dræber en. Kom så, Malte. Get. Hvis jeg vinder nu, jeg dør. Han har en diamondsværd. Nu er det nu. Ja. Du døde. Jeg dræbte en med diamond udstyr. Nej, han er ikke død. Jeg døde. Så er vi tilbage. Ja, Malte er ikke lige nu, fordi at han får nødt til at lukke. Men det skal da ikke forhindre mig i at sige farvel. Og tak fordi vi ser med.